Så vi flagermus. Og fiske. Og fisk. Og fisk også. Nå. Hvad så vi ellers? Oppe i Randers Regnskov. Så var der nogle bjørne, der inde spiste maden i et køkken. Hvad lavede de? De larmer lidt og finder maden. De larmer lidt, når de finder maden. Det er rigtigt. Ej, de løb op og ned. Så vi også krokodiller. Og aber. Og ganger. Og slanger. De dager. Sover de slangerne? De dager på taget. Sover de op på taget? Nå. Så vi andre dyr? Og gætpæller. Ja, det gjorde vi da. Lille babygæt. Ja, vi så en babyskildpadde. Det er rigtigt. Det gjorde vi. Hvor stor var den? Hvor stor? Den var tyk. Var den tyk? Ja. Okay. Grå. Var det den store skildpadde, der var tyk? Ja. Og så var der også en babyskildpadde, ikke også? Der var en lille. Det var et lille hår. Et lille hoved. Og en lille gætpæl. Og lille øjne. Og lille øjne. Lille mund. Okay. Ej, det var altså sjovt.